Så jeg skal have en titel fra jer. Jeg skal lige bede om lidt inspiration herfra. Hvad kunne titlen være? På en latinobar. Fregatten Jylland. Hos gynekologen. På en galopbane. Føler du dig hjemme her? Det er min første dag i købmanden, og du behøver ikke stå der hele tiden, okay? Jeg tror, vi har reddet dem til døde. Små tasker. Man kan lyne af 3 steder. Så tager jeg lige den her purs. Kære gazeller. Vis mig jeres fælder. Vis deres fælder. Er hende den lækre chick brunette? Eller... Det her er ikke en date. Nej. Jeg har tabt den sidste tand. Hvor er du smuk. Skift. Ej, hvor er du forfærdelig. Prøv at lade som om, at jeg er en kunde. Skift. Prøv at lade som om, at jeg er en kæmpe idiot. Slap af med at være så voldelig i min butik.